Aktionspotentialet af Frej, Anne og Elisabeth. Her ser vi en nervecelle, og ud fra soma, cellekroppen, der er der en masse udløbere, som hedder dendritterne, og det er dendritterne og somaet, som modtager signalet fra en anden nervecelle. Og så er der en lang udløber, som hedder aksonet, som sender signalet videre, og det aksonet ender ude i endeterminaler. Rundt om aksonet er der myelinskeder, som er nogle fedtskeder, som beskytter aksonet fra kortslutning, fordi nervecellerne ligger tæt, men hjælper også til at sende det elektriske signal hurtigere videre. Og soma, cellekroppen, indeholder de samme organeller som normale celler. Denne endeterminal fungerer som den præsynaptiske endeterminal, det vil sige den afgivende, hvorimens resten af nervecellen fungerer som den postsynaptiske nervecelle, som vil sige er den modtagende. Okay. Når det elektriske signal bliver sendt her ned gennem endeterminalen og ankommer, så åbner det for nogle calciumkanaler, der lukker calcium ind i endeterminalen. Og det, at calcium bliver lukket ind, det sender så de her vesikler, som indeholder nogle transmitterstoffer, mod endeterminalens membran, og så sker der en exocytose, hvor de to membraner smelter sammen, og transmitterstofferne bliver frigivet til synapsespalten. De her transmitterstoffer, de sætter sig så på den postsynaptiske nervecelles receptorer, og det åbner for receptorerne, så der kan komme nogle ioner ind i den postsynaptiske nervecelle. I det her tilfælde er det klorid, der kommer ind i nervecellen. De transmitterstoffer, der ikke bliver brugt, de kan enten blive genoptaget i den præsynaptiske nervecelle ved de her specielle kanaler. Det kan også være, at de bliver nedbrudt af nogle enzymer eller gliacellerne, og så kan de også diffundere væk fra synapsespalten. Der er to slags synapser, en hæmmende og en stimulerende, og det kommer an på, hvilket slags ion, der kommer ind i den postsynaptiske nervecelle. Her kan man se, at GABA-celler, eller at transmitterstoffet, det er GABA, som gør, at klor-ioner kommer ind i den postsynaptiske nervecelle. Her kan man så se det acetylcholin, der er transmitterstoffet, som gør, at natriumioner kommer ind, og fordi de er positive, gør det, at de er stimulerende. Ja, og derved bliver synapsen stimulerende, og signalet kan blive sendt videre. Det, der sker her i synapsen, det er den kemiske del af signalet. Og nu skal vi så se på den elektriske del af signalet, som sker inde i nervecellerne. I hviletilstand har nervecellen en spændingsforskel på minus 70 millivolt over membranen, og det skyldes, at der er langt mere negativt ladet indeni i forhold til udenfor. Og så når signalet kommer her, så kommer der mere natrium ind i nervecellen, så den bliver mere positiv, og når det så kommer over tærskelværdien, som ligger på omkring minus 55, så vil kanalerne ændre struktur, og der vil ske det, at der strømmer mere natrium ind i cellen, og der vil det så ske det, der kaldes en depolarisering, hvor cellen bliver mere positivt ladet indvendig end udvendig. For at nervecellen så kan komme tilbage til hvilemembranpotentialet på minus 70 millivolt, så skal der ske en repolarisering, og det sker ved, at nervecellen den lukker kaliumioner ud gennem nogle kaliumkanaler. Okay, nu kigger vi så på, hvad der sker med kanalerne under den her spændingsforskel, der sker i løbet af det elektriske signal. Det vi sagde først, eller her ved hvilemembranpotentialet, der er der ingen af kanalerne, der rigtig er åbne, og der er altså mere positivt udenfor end indvendigt. Så sker der det, at natrium bliver lukket ind, og derved så stiger spændingen indvendigt så, og der sker en depolarisering. Så var det så, at kalium bliver lukket ud, altså en repolarisering, for at nå ned til hvilemembranpotentialet igen,
Og det sker altså ved de her kaliumkanaler. Vi kan se her, der bliver åbnet, mens natrium er blevet lukket. Og det fortsætter så lidt under tærskelværdien, men den bliver så genoprettet igen. Det hed hvilemembranpotentialet, undskyld. Ja, men det bliver så genoprettet ved den her natrium-kaliumpumpe. Fordi at cellen vil gerne have kalium tilbage indenfor og natrium ud. Og det sker ved de her pumper, som forbruger noget energi, altså noget ATP. Og det gør den for at få sendt 3 natriumioner ud af cellens indre og udenfor, mens der kommer 2 kalium ind i cellen igen. Det var det, vi havde.